Hvis du har set golf i tv, eller været ude at se en Europatour-turnering i virkeligheden, måske Made in Danmark, så har du oplevet det her med, at caddies går og råber quiet please, no cameras, eller set de her skilte blive løftet i vejret. Det er jo én ting, der kan forstyrre en golfspiller, men der er også rigtig mange andre ting, der kan forstyrre os. Det kan være i den mentale del, at vi tillader os selv at blive forstyrret. Vi vil godt vise dig en øvelse her, hvordan du kan øve dig i at være knivskarp i de her situationer og håndtere det her forstyrrelser. Jeg har fået Rasmus Højgaard til at hjælpe os med at demonstrere den her øvelse. Og øvelsen er delt i tre dele. Første del, det er, at du skal slå to drives i træk. Og de drives, de skal ramme en fairway, der er cirka 3 fingre bred. Så Rasmus holder her 3 fingre op foran sig, for at finde ud af, hvad det er for et område, han slår efter. Og så går han til den og slår, indtil han har slået 2 i træk, der har ramt den fairway. Det kvalificerer ham så til anden del af spillet. Nu går han over på putting green, og her der sætter han 12 tees i jorden, mellem 5 og 9 fod fra hullet. Nu er hans opgave så at hole minimum halvdelen af de her putts, for at kvalificere sig til at lukke spillet i tredje og sidste del. Så går Rasmus tilbage over, hvor han startede, og nu skal han ramme 2 fairways, de første 2 fairways i træk, for at lukke spillet. Fejler han en af banerne undervejs, så må han starte forfra. Så øvelsen er bygget op på den her måde, med de forskellige niveauer, for at der er en stor vigtighed i hver enkelt slag, og intensiteten vil stige undervejs. Det, der er din opgave, det er at holde øje med, om du bliver forstyrret. Hvis du bliver forstyrret, for eksempel tvivlen, der hopper op på skulderen af dig, og prøver at komme i dialog med, og prøver at styre dig af sporet, så er det, du skal acceptere, at den er der, og se, om du bare kan få den til at være baggrundsstøj, og så stadigvæk holde fokus på opgaven. Og se, om du kan holde bogeyen i overført betydning på stien, og fortsætte din rute derudad.